Der skete ikke noget. Pas på, Emilia. Milo, lad nu være. Okay. Pas på, Emilia. Det bliver godt nok langt. Hvad synes I, jeg skal prøve her? Men der skete ikke noget med os. Skal jeg hoppe? Ja. Hop. Jeg tør. Hvorfor? Når du lige er kommet ned, så skal du lige filme mig hoppe. Nej. Her. Nej, Milo, han må gerne. Okay, så skal jeg bare lige højt op. Så er jeg lige mit sko. Nu giver du ikke mig et shout-out, William. Shout out. Gå lige derop. Altså. Hey, ven. Shout out. Shout out to Philip i kanter. Fordi han vil være med i den her video. Ja, eller jeg var med i den her video. Så. Lad os lige. Han skal lige filme her.